Hej og velkommen. Her kan du se driftsættelsen af Tiamoni TM100 og TM200, og tirsdag først ser du en oversigt, derefter gennemgår vi de enkelte trin. Den nemmeste måde er at udføre trinene i denne rækkefølge, først i driftsættes og konfigureres systemet. Så kommer monteringen på køretøjet. Inden vi går live, lad os tage et hurtigt kig på, hvad der blev leveret. Du skal have følgende foran dig, indikatoren, to AAA-batterier, cigarettænderkablet, en sugekopholder, 4 sensorer, 4 CRN 632 knapceller, 24 risikringsringe og en umbrakonøgle. Derudover medfølger en udførlig manual, hvor i alt er beskrevet igen. I brevstættelse sker i to enkle trin. Først sættes batterierne i, og apparatet tændes med skydekontakten. Når displayenheden er tændt, kan du allerede se meget på displayet. Du ser fire trykværdier, og under hvert tal, dette kan findes på sensoren. I hjørnet ved siden af hver værdi er der et radioikon, og det er vigtigt. Hvis dette ikke vises, modtages der ingen data fra denne sensor. Dette skyldes næsten altid, at sensorbatteriet er dødt. Inden dette sker, kommer der dog et lille batterisymbol på den tilhørende sensor som advarsel. I midten er trykkenhedens display og et antennesymbol. Dette blinker, når data modtages. Der er tre knapper til højre for vinduet. Den øverste knap fører dig til menuen og indstillingerne, og du kan slå advarselstonerne fra. Med den midterste knap kan du forvise temperaturværdierne for sensorerne. Den tilsvarende måleenhed vises så i midten. Den nederste knap tænder for baggrundsbelysningen. Nu kommer trin 2, indsæt batterierne i sensorerne efter hinanden. Nu rapporterer hver sensor til displayenheden efter hinanden, og den biber hver gang en sensor detekteres. Samtidig vises radiosymbolet i hjørnet ved siden af den viste værdi. Selvfølgelig er det stadig 0 nu, fordi sensorerne ikke registrerer noget tryk. Når alle fire sensorer har rapporteret og er tilsluttet, kan du indstille enheden efter dine ønsker. For at gøre dette skal du trykke på den øverste knap i 5 sekunder, og enheden går til indstillingsmenuen. Først indstilles trykkenheden. Standarden er KPA, og et kort tryk på en af de nederste knapper fører dig til den næste eller forrige enhed. Du kan vælge mellem KPA, PSI, bar og kilogram per kvadratcentimeter. Hvis det virker, vil et hurtigt tryk på den øverste knap føre dig til den næste temperaturenhedsindstilling. Brug de to nederste knapper til at vælge mellem Celsius og Fahrenheit. Det næste knaptryk er så op igen, og det fører til indstillingen af den nederste trykadvarselstaskel for den første akse. Standarden er 1,79 bar, og du kan bruge de nederste knapper til at øge eller mindske værdien, indtil det passer dig. Vi anbefaler ca. 0,2-0,3 til bar under dit kolde oppusningstryk. Den næste indstilling, kort tryk på knappen ovenfor, fører til indstillingen af den øvre trykadvarselstaskel for den første akse. Som før skal du bruge de nederste knapper til at ændre værdien, indtil det passer dig. Vi anbefaler en bar over dit kolde oppustningstryk. Derefter kommer indstillingen for den øvre temperaturadvarselstaskel for den første akse. Samme spil som før, brug de nederste knapper til at indstille værdien. Det er bedst at lade fabriksindstillingerne være de samme. Det næste korte tryk på knappen ovenfor fører dig til den anden akse og den nedre trykadvarselstaskel. Brug igen de nederste knapper til at indstille værdien. Brug derefter den øverste knap til at vælge den øvre trykadvarselstaskel for den anden akse, og indstil værdien med de to nederste knapper. Sidst men ikke mindst, den øverste knap igen, og du kommer til temperaturadvarselstaskelen for anden akse. Indstil eller forlad standardindstillinger. Det næste korte tryk på den øverste knap afslutter menuen, og du er færdig med indstillingen. Skru nu sensorerne fast på ventilerne, en er foran til venstre, to er foran til højre, tre er bagerst til venstre og fire er bagerst til højre, og se efter en god plads i cockpittet til displayenheden. Med sugekopholderen kan du fastgøre den hvor som helst på en flad overflade. Hvis du vil, kan du installere tyverisikringen med sensorerne. Dette er ikke absolut nødvendigt for systemets funktion. Først placeres tyverisikringsringen over ventilen med konturen udad. Derefter skrues sensoren på. Tyverisikringsringen presses på sensoren nedfra og drejes, indtil konturen klikker på plads på sensoren, og derefter spændes umbrakoskruen. Venligst ikke for stramt, ellers beskadiger du ventilen. Nu får du en advarsel når som helst, når trykket er for højt eller for lavt, eller når temperaturen er for høj. De fastsatte advarselstaskler er afgørende i hvert enkelt tilfælde. Sensorerne går i tilstand, hvis køretøjet holder stille i mere end 20 minutter. De vågner igen, når du har kørt et par meter. Displayet skifter også til dvaletilstand efter ca. 20 minutters inaktivitet for at spare på batteriet. Endelig en funktion, som du nok kun sjældent har brug for, at indlære en ny sensor, hvis en skulle være defekt eller mistet, trykker du længe på den øverste knap, efter 5 sekunder vises indstillingstilstanden, blot yderligere 5 sekunder længere ophold på den, så går displayet i indlæringstilstand. Dette kan ses af, at len vises i alle fire positioner. Hvis du nu sætter batteriet i en sensor, vil det blive indlært på sin position, sensornummer og den tidligere tilsluttede sensor vil blive udskiftet. Hav det sjovt og hav altid en sikker tur med din nye tiermoni.